Hej YouTube, og jeg vil gerne vise jer sådan noget, hvor man downloader det her mod. Man trykker på skibet, ja i hvert fald der først. Så trykker man gem, så det har jeg allerede gjort, derfor gider jeg ikke gøre det igen. Og så bagefter trykker man åben mappe. Og så er det i, ja okay, jeg har lagt det ind i en mappe. Nu skal jeg lige finde den. Der. Og så ligger den lige, hvor er den nu? Jeg tror ikke den er her. 2 sekunder. Der. Der ligger den. Og hvis der står klassisk, så er det endnu bedre. Og så trykker du der, og så ja files. Og så går du ind på procenttegn app, data og procenttegn. Og så går du roaming. .minecraft. .bin. Nej, bin hedder det. Åbn med. WinRAR. Og så den her. Og så kan man sådan her markere alle. Og så kan man sådan her. Og så har man det. Og så åbner man sit Minecraft app. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Der. Kom nu. 2 sekunder. Hej igen. Og så har jeg lavet allerede en verden. Og undskyld hvis den lægger. Nu crasher mit Minecraft. Hallo. Helt ærligt. Så skal jeg godt lige hurtigt af. Og der kan I ikke. Det går på mere too many items. Og så er der. Ja, 2 sekunder. Jeg skal lige hurtigt finde det. Ja, og her igen. Der er for eksempel sådan nogle mega syge træer. Her. Og alt muligt. Så skal jeg prøve lige at finde et andet sted. For eksempel her, der er der mega god bjerge. Så skal lige load. Men man kan i hvert fald finde alle mulige gode ting. Eller mega høje træer. Og det er ikke kun det her, der er slet ikke. Okay, jeg prøver lige at finde et eller andet, der er sjovt. Se, igen. Her er noget af de store træer. Og det må man sige. Jeg synes, det er vildt. Mega vildt. Wow. Jeg skal nok smide en link i beskrivelsen til det der, hvor jeg downloadede der mod på. Og jeg håber I subscriber, hvis I synes modet det er godt. Og I må også godt skrive, hvis det er sådan, jeg lavede en lille fejl, at jeg hele tiden sætter pause. Bare skriv det. Men prøv at lige finde nogle gode ting. Nu skulle jeg ikke have særlig meget at tale om. Jeg sætter lige hurtigt på pause. Og der blev ved slutningen af den her mod. Og det sidste, jo! Ses YouTube.